Der er nogle politikere, der meget gerne vil have, at Slagelse og Nykøbing Sjælland blev forbundet, så man kunne køre tog hele vejen igennem. Der er en lille stump med skinner undervejs, og der kører ikke tog på. Det vil de meget gerne have, men det koster jo penge. Og det har vi ikke råd til, for vi er ved at bygge en Femervæld til 40 milliarder kroner. Så. Men de kæmper hårdt, og det er Anne Madsen, der er opstillet som folketingskandidat for Socialdemokratiet. I er nogle politikere, folketingskandidater og folketingsmedlemmer, der er gået sammen for, at folk kan komme hurtigere på arbejde. Hvad går det ud på? Jamen i al sin enkelhed, så går det ud på, at vi vil ikke alene fremtidssikre, men også styrke Høng-Tølløsebanen. Og på en eller anden måde, så har vi altid været lidt på bagkant. Hver gang riget fattes penge, så kommer Høng-Tølløsebanen på tegnebræt i forhold til besparelser. Den her gang siger vi, at det er slut med at være på bagkant. Nu vil vi kæmpe for, at vi styrker og fremtidssikrer Høng-Tølløsebanen. Og hvordan gør I det? Og det gør vi ved at foreslå, at man forlænger Høng-Tølløsebanen fra Tølløse til Holbæk. På den måde så laver vi sådan et trafikalt kinderæg, kan man sige, ikke? At vi forbinder Holbæk og Slagelse, altså de to største byer i vores område. Vi sikrer alle de små stationer på ruten, og faktisk så forbinder man også på den måde Høng-Tølløsebanen med Odsherredbanen. Jamen er der ikke tog i forvejen? Jo, der er tog i forvejen, men du ved, og det ved mange jo sikkert godt, at i 2015, der var der snak om at nedlægge banen. I 2018 var der igen besparelser på tale. Og på en eller anden måde, så kommer vi altid på bagkant af det. Og for os, der bor her, der er det altså et spørgsmål om vi kan komme på arbejde, om vi kan komme til uddannelse, om folk de flytter til eller fra. Vi snakker udvikling eller afvikling. Så vi vil simpelthen bare sige, jamen, hvis man vil et mere lige Danmark, så skal man også tænke offentlig trafik. Jamen, kører der ikke tog direkte fra Holbæk til Slagelse uden afbrydelser? Nej, altså hvis vi tænker den her, det der er vigtigt for os selvfølgelig, det er jo, at vi samtidig sikrer de små stationer. Altså det er ikke helt ligegyldigt, hvis du bor i Skellebjerg, om du kan komme til og fra Skellebjerg, eller Nyrup, eller Dianalund for den sags skyld. Så det er jo samtidig sikringen af de små stationer, fordi det er dem, der er i fare gang på gang på gang. Hvorfor er de i fare? Fordi når man kigger på når riget fattes penge, så kigger man på, hvor meget tilskud giver man til hver billet, der udstedes. Og der siger man, at det er en dyr foranstaltning at have den her lille lokalbane. Men jeg siger, jamen, skal vi ikke blive enige om, at det er en smadret god idé at investere i landområderne også, hvis man samtidig tænker, at ved at investere i offentlig trafik, så investerer man i uddannelse, i arbejde, i virksomheder, der gerne vil bosætte sig, i folk, der gerne vil flytte hertil. Så man skal jo tænke på offentlig trafik som meget mere end bare at komme fra A til B, ikke? Altså, sammenlignende kan man sige, at hver gang du går i biografen, eller du går i teateret, så er der også statsstøtte i billetterne. Men det har vi vedtaget, at det er vigtigt for at have en kulturel sammenhængskraft. Så vi siger bare, at det giver rigtig god mening at støtte den offentlige trafik. Så er der jo hele miljøspørgsmålet oveni, men lad nu det ligge. Men hele det her udviklingsperspektiv for vores landområder, det er simpelthen afhængigt af, at man støtter den offentlige trafik. Er det en privatbane? Hvad er det? Er det en privatbane? Ja, det er en lille lokalbane, ja. Hvem er det, der giver tilskud til den? Er det regionerne eller staten? Ja, det er jo altid staten, fordi de økonomiske rammer for offentlig trafik, de udmøntes jo på landspolitisk plan, ikke? Men de udmøntes så til regionerne, som så igen udmønter dem til, altså laver en prioritering af den offentlige trafik. Så det er sådan lidt teknisk, men dybest set så kan man sige, at al offentlig trafik, de får penge fra statslig pengekasse, ikke? Men kører der tog direkte fra Holbæk til Slagelse? Der kører busser fra Holbæk til Slagelse. Busser fra Holbæk til Slagelse. Men der er togskinner? Ja, og det er jo der, hvor vi siger, men problemet er, hvis du lige ser her, for eksempel, Tølløsebanen fra Slagelse, så stopper den i Tølløse, så skal du videre det der lille bitte stykke, og skinnerne ligger der jo.
Altså skinnerne. Det vil sige, at I vil have, at der bliver, at der kører tog direkte fra Holm. Direkte fra Slagelse hele vejen over Tølløse til Holbæk. Det betyder jo, at som jeg også sagde før, at så kan man forbinde dels de to store byer, Slagelse og Holbæk, men man forbinder også Tølløsebanen med Odsherredbanen. Og hvis man skulle drømme langt ud i fremtiden, så kunne man jo sige, at det ville jo betyde, at folk herop fra Odsherreddelen faktisk måske med tiden kunne få en forbindelse til København. Ja, men lige den der lille stump, hvorfor kører der ikke tog der? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg synes jo, det giver rigtig god mening, og det er det, vi er ude at sige. Selvfølgelig skal vi arbejde for det nu. Hvad vil det koste at sætte tog på? Prisen har jeg ikke sådan et konkret bud på. Altså, Sommerland Sjælland, de har en lille station, så folk de kan komme derned med toget dertil, hvor de tager fra Holbæk mod Nykøbing Sjælland. Men hvor kan det være? Er det jer, der opfinder den dybe tallerken? Eller hvad er det, der... Nej. Det ved jeg ikke, om vi opfinder en dyb tallerken. Men hvis vi opfinder en dyb tallerken, så burde den have været opfundet lidt før, ikke? Vi snakker i øjeblikket rigtig meget om, hvordan vi holder liv i vores landområde. Vi snakker rigtig meget om, hvordan vi forbedrer miljøet. Så det giver bare mening på alle parametre, at vi styrker den offentlige trafik. Og så giver det jo ikke mening, at man har sådan en lille bitte bid, hvor skinnerne rent faktisk ligger der. Og hvor hvis vi forbinder dem, så kan man sige, at så forbinder vi både to små togbaner, så man kan køre direkte fra Slagelse dybest set op til Nykøbing Sjælland. Men også at forbinde byer, giver folk bedre muligheder for at komme til uddannelse og arbejde. Er det sådan, at de skinner, der ligger fra Holbæk til Dianalund og fra Holbæk til Nykøbing Sjælland, at det er privatbanerne, der ejer dem, og så den lille stump, det er staten? Det er Banedanmark. Det er Banedanmark, der ejer den lille stump. Ja. Og det er jo derfor, det er Banedanmark, man selvfølgelig skal forhandle med. Men det aller vigtigste, det første skridt, det er jo, om der er opbakning til, at man gør det. For man går ikke i forhandling med nogen, før man har fået en opbakning til det. Altså, dem, der har forhandlet med DSB eller Banedanmark, de løber skrigende bort. Folketinget har vedtaget, og det er en lille sidespring, men meget vigtigt, Folketinget har vedtaget at bruge 3 millioner kroner på toiletter på blandt andet Kalundborg Station, og det findes ikke, og DSB og Banedanmark, de protesterer vildt og voldsomt og siger, at de er råd til, at de ikke har tid til det. Skal man nationalisere banenettet? Og så, eller hvad gør man? Ved du hvad, det har jeg ikke lige noget bud på her nu. Jeg har sådan en lavpraktisk tilgang til det, der hedder, hvis det er den lille bid, vi mangler, for at kunne lave en sikring. Lad nu være at sige, at du er logisk. At du prøver på at være logisk. Nå, jamen det prøver jeg faktisk. Jeg prøver faktisk på at være logisk. Altså at sige, den der lille bid, kan den være en forhindring for, at man forbinder de to største byer på Midt- og Vestjylland? At man sikrer de små stationer på vejen, og at man forbinder Tølløsebanen med Odsherredbanen? Den lille bid skal da ikke forhindre os i det. Man bruger over 40 milliarder kroner på Femernbælt, så man har ikke også råd til den der lille stump mellem Tølløse og Holbæk. Jamen alt er jo en prioritering. Alt er jo en prioritering, og det jeg siger, det er bare, at jeg vil ønske, at man ser offentlig trafik som andet og mere, end at man flytter herre og fru Jensen fra A til B, men at det rent faktisk handler om sammenhængskraft. Og hvis man vil det, så skal man også investere i offentlig trafik, også i landområderne. Hvem er det, der skal overbevises om, at det skal hænge sammen, de to små byer der? Jamen, vi går jo ud og siger, at fordi det er sådan, så den økonomiske ramme for offentlig trafik, den bestemmes jo landspolitisk, altså i Folketinget, i regeringen. Så er det jo der, vi skal sætte presset først. Rasmus Horn Langhoff, han har kæmpet for, at staten bruger 400 millioner kroner på en motorvej til Kalundborg. Hvorfor har han ikke kæmpet for, at den der lille stump, den bliver fyldt op med togvogn? Det gør han også. Men jeg synes, du skal spørge Rasmus. Men selvfølgelig er det både og. Altså, han er helt med på, at det vi arbejder for nu, det er at forlænge mellem Tølløse og Holbæk. Hvordan får I det gennemført?
Ja, først og fremmest så kan man sige, at vi prøver at gøre opmærksom på det. Det er altid et spørgsmål om at gøre opmærksom på noget først. Og den 24. marts, der lavede vi, altså Socialdemokraterne her, i Kåre Dybvad og jeg, vi lavede et løb, en stafet, hvor vi løb mellem Tølløse og Holbæk for at gøre opmærksom på det. Vi arbejder på at lave en march på denne her strækning, altså Rosvedby-Sten Lille-strækningen. Så vi vil gerne lave så meget hype omkring det, fordi vi kommer altid på bagkant. Vi kan mobilisere folk, når undskyld udtrykket, lokummet brænder, og der er besparelser lige på nippet, ikke? Denne her gang, der siger vi, det er slut nu med at være på bagkant. Vi vil simpelthen kæmpe for, at vi fremtidssikrer, og vi styrker på forkant. Men det budskab, vi nu har sendt, det er, at man kan jo bare løbe på arbejde i stedet for. Ja, jeg kan godt love dig for, at hvis det var mig, der skulle have løbet den strækning alene, så ville jeg aldrig komme på arbejde. Nej, vi lavede det som en stafet, og vi havde nogle superstærke og seje DSU'er med, og jeg tror, det er derfor, vi fuldførte det. Vi har mødt en lille pige, som har et lille barn, og det lyder som om, hun godt kunne have nogle problemer. Hende skal vi høre om nu. Hvad er du uddannet? Jeg er uddannet som fysioterapeut. Jeg er nyuddannet fra januar, så jeg søger arbejde og skal til jobsamtale lige om lidt hen på Philadelphia. Du er kommet her til Diana Lund. Hvordan kommer man her til med offentlige transportmidler? Jeg har taget toget fra Holbæk til Tølløse, og så taget et lokal Tølløsebane her til Diana Lund. Anden mulighed er at tage bussen 420A, eller 420 hedder den, men den kører kun hver anden gang til Diana Lund, så det kan godt være lidt problematisk at komme herud. Hvorfor? Fordi der er ikke noget, som der kører direkte. Der er ikke noget, som der kører ofte nok. Hvis der havde været det, så havde det været markant lettere at komme hertil. Problemet er stadig, at der ikke er noget, der kører direkte fra Holbæk, så jeg skal stadig lave et skift. Og hvis det ene tog bliver forsinket, jamen så kan jeg ikke komme med det næste tog. Hvor lang tid skal du så være inde på det næste tog? Jeg ved faktisk ikke, om det er en halv eller en hel time, men derimellem, jeg tror, det afhænger lidt af tiden på dagen. Puha, det kan godt være et problem, hvis du skal hente dit barn til bestemt tid om aftenen. Ja, lige præcis. Det kan jo være meget problematisk, fordi så må jeg jo ringe, og jeg må finde ud af, hvem kan så hente, ikke?